Så bliver vi hentet om 5 minutter, og så går turen 2 måneder mod Asien. Ui. Ham her skal desværre ikke med, men hans største bekymring lige nu, det er, om vi husker at smide nogle guffer til ham, når vi går ud af døren, fordi gufferne de står lige der. Så det er lidt det, det giver vores største bekymring lige nu. Og vores chauffør er kommet. Det er sådan her, det ser ud, når man skal være væk i 2 måneder. Så siger vi farvel, Lejby. Ses igen om 8 uger. Så er det lige tid til refreshments. Er I klar på ferie? Det er video, det her. Yes. Så klar på ferie. Jeg ser overhovedet ikke. Hvis lige på, at du ikke bliver kørt op. Altså, bare for at få den kørt nok. Men de næste gør noget væk. Så går første hele dag på held, og vi sidder og nyder det her i haven.